Jeg samler længden op mellem de to masker med højre pind. Så drejer jeg den, og jeg sætter den op på venstre pind. Og så drejer jeg ligesom mit arbejde, så jeg kan strikke min vrang bagerst i længden. Jeg viser det lige igen. Jeg samler længden op mellem de to masker med højre pind. Sætter den drejet op på venstre pind. Så drejer jeg mit arbejde og går bag ind i længden og strikker en vrang. Hvis vi ser det fra retsiden, så kan I se, at de her udtagninger vender til venstre.